Jamen, det har været fantastisk. Altså, det har simpelthen taget sådan en stejl kurve med... Det er bare altså blevet mere og mere intelt, og det er bare sluttet af sådan helt elektrisk med klapsalver og hujen og rystende nervøse teenager, som til min store overraskelse faktisk, de gik på scenen, og de leverede bare varen. De leverede varen foran 300 af deres kammerater og en helt håndfuld af voksne og virksomhedsfolk, folk de ikke kender. De leverede bare varen. De havde øvet sig, og den sad lige i skabet, og alle på nær en gruppe holdt sig præcis på sekundet. Og jeg var enormt imponeret. De havde både lavet film, og nogle har endda lavet helt nytænkende ting. Altså, der er aldrig nogensinde nogen, der har lavet energi på trapper før, som den her Dong-gruppe. Jeg synes, det klarede de enormt flot. Jeg er virkelig imponeret. Og jeg håber, at de unge har fået en oplevelse, både at de kan noget. Altså, der er noget, de er gode til. De har oplevet at arbejde sammen på tværs af skoler og sammen med nogen, de aldrig har mødt før. De har gjort en masse ting, som de sikkert inderst inde havde troet, de ikke kunne. Det har de gjort, og de har gjort det skide godt. Jeg håber, at de har haft en god oplevelse og har mærket rigtig god energi. Jeg håber, at der er mange af de unge, der er gået herfra med en fed oplevelse. Her til sidst, blev campen det, som du havde drømt om, da du begyndte? Ja, det gjorde den faktisk. Det endte faktisk. Jeg havde set billeder for mig med masser af mennesker op på scenen, højt beats, man kunne høre på stemmerne, der er gang i den, og ja, folk er excited. Og det var lige præcis sådan, det endte. Så det var fedt. Jeg er tilfreds. Jeg er rigtig, rigtig tilfreds. Tillykke med det. Tak.